Yes, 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 yes. Så er det her. Har du også prøvet at blive snydt, når du har handlet brugt på nettet? Kom du til at sende pengene først? Eller fik du ikke lige, hvad du regnede med? Så skal du bruge Safe Trade. Nu kan du endelig handle sikkert, når du handler brugt. Med Safe Trade undgår du svindel, og det er nemt at oprette din handel. Få din betaling, fragt og sikkerhed samlet på et sted. Safe Trade. Gør privathandel nem, hurtig og mest af alt sikker.